Jeg befinder mig på Mols Hoved, det sydlige Djursland, den 15. februar 2016. Der er en minus 1-2 graders frost og en nordenvind, så Mols Hoved her på det sydlige Djursland ligger i lag. Det er en gåtur, en fiske- og en dykkekyst, som er meget utilgængelig. Man kan komme ind fra to sider. Hunds Hoved, som ligger 3 kilometer nede, hvor der er en offentlig sti ned til vandet. Og så fra Skøds Hoved, et sommerhusområde, som ligger 3 kilometer bag ved mig. Og på den modsatte side af vandet kan man måske skimme halvøen Helgenæs. Vi er i sig selv på en halvø, Skøds Hoved, hvor herregården Isgård ligger op på den anden side af de her op til 25 meter høje stejle skrænter. Vi ligger faktisk umiddelbart jeg står umiddelbart over for Aarhus, som er en 10-12 kilometer over på den anden side. Mols Hoved her ligger som en indgangspunkt til Aarhus Bugt. Skrænterne her er i sig selv imponerende. Jeg har en vidvinkel på, og det er lidt svært at yde dem fuld retfærdighed med den læne, som de er meget, meget stejle og meget høje, omkring 25 meter høje. Og der er masser af flotte sten at se på stranden. Jeg har hverken dykket eller fisket lige her, simpelthen på grund af utilgængeligheden. Men jeg har dog dykket ned ved Hunds Hoved, der hvor man kommer ned, og der ser kysten vældigt interessant ud. Men altså ud fra min erfaring med, hvad der er godt fiske- og dykkevand, så kan jeg kun sige, prøv det her. Det ser vældig godt ud derude. Det er blandet bund. Hvis man kigger på krak.dk hybridfunktionen, hvor man får luftfotos med, der også viser, hvordan havet ser ud, kysten ser ud, bunden ser ud under vandet, så kan man også se, at det ser spændende ud. Så en fin tur her. Som sagt gik jeg ind fra Hunds Hoved nede i Bejtrup Vig, der ligger 3 kilometer længere ned. Man kan også gå ind fra Skøds Hovedsiden. På det her stræk på en 3 kilometer, som jeg er gået nu, er det lidt fladvandet heroppe på den centrale del af hovedet, og lidt mere interessant fiskemæssigt ned omkring Hunds Hoved. Men det kan man også få et indtryk af ved at kigge på de der krak.dk-kort. Men foreløbig så går turen ned mod Hunds Hoved, hvor jeg har stillet bilen op ad en sti ind i land, der hvor der er offentlig adgang. Og så vil jeg filme lidt på vejen ned og fortælle lidt om hvad der er her. Det her er en kyst, hvor der konstant sker kysterosion. Jorden er ved at skride ned. Djursland ender her. Og det er med til at gøre det interessant, også ud fra en geologisk synsvinkel. Der er masser af forskellige arter geologi her. Og det er så nok lige præcis i dag har jeg set et par mindre sandskred. Måske fordi det er sådan på kanten af skift mellem frost og tø. En lille advarsel. En ting, man skal passe rigtig godt på med, når man er herude, det er de store dønninger, bølger, mini-tsunamier, der kommer fra hurtigfærgen. En færge, der sejler med en 70 km i timen mellem Aarhus og Sjællands Odde, og som passerer forbi nogle kilometer ude her. Jeg oplevede fænomenet for en times tid siden, da jeg gik op. Der var fuldstændig stille vand, og så lige pludselig så kommer der nogle dønninger i meterhøjde. Og det er ikke så sjovt, hvis man står i vaders et stykke ude i vandet og fisker efter havre, eller hvis man som dykker og ligger og roder i vandkanten. Der bliver man kastet lidt rundt. Altså man kan selvfølgelig holde øje med hurtigfærgen, når de er derude, men selve dønningerne når ind forskudt en 5-10 minutter efter, at færgen er passeret forbi. Så det er klogt lige at nævne her, at man bør være ops på det. Jeg tror, hvis man er opmærksom på det, er det ikke noget, der behøver at være et voldsomt problem, men hvis man ikke er, så kan det godt komme bag på en, både som dykker og som lystfisker i vaders.
prøver lige at tage en langsom bevægelse hen over alle de her forskellige typer af sten, der er her, der for kendere vidner om forskellige istiders aflejringer. De fleste af de sten, der er her, er jo formentlig nogle, der er smidt af oppe fra skrænterne. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det, men man fornemmer en lavdeling, der er langt fra vandret, men ligesom får skudt og forvredet heroppe. Ismasserne, der har flyttet rundt med jorden. Nu er det ikke, fordi jeg er specielt geologikyndig, men i forhold til den djurslandske kyst, jeg kender bedst, som er Glatved Strand, også en stenkyst, der er der også masser af sten, men de har en anden karakter her. Det er ikke helt de samme. Og det er jo lidt pudsigt for folk, der er interesseret i geologi. De her sten, mange af dem er jo det, der hedder ledeblokke, som stammer fra specifikke vulkaner et eller andet sted i det skandinaviske nabolag. De er spydet ud af en vulkan på et eller andet tidspunkt i forhistorien og har fået en helt speciel sammensætning, som så gør, at man kan lokalisere dem til et eller andet fjeld i Sverige eller Norge, hvor der har været en vulkan. Ledeblokke. Det er sådan relativt lavvandet i dag, og stykket her er præget af sådan nogle tangbevoksede høfter. Og ved højvandet, der vil det være skjulested for krabber og smådyr, såvel som de fisk, der spiser dem, havre. Der hvor jeg startede turen her, midtvejs mellem Skøshoved og Hulshoved, er der en trappe op til et sommerhusområde. Og der er det lidt charmerende, men der kan man faktisk stå op og kigge ned på vandet. Der vil man typisk kunne se hornfisk om foråret, hvordan de trækker. Der er adskillige små kildevæld, der går ud her fra bakkerne. Inden af vand fra bakkelandet op bagved. Det her, det kunne godt være resterne af et stenalderredskab. Der er sådan en hakket profil her, som kunne være tegn på arbejdet. Men ganske hyggeligt og charmerende sådan noget. En slugt her, som vandet har lavet. Flere steder på skrænterne her går der havtorn. Sådan en sejlivet vækst, der tåler saltvand, men som i øvrigt også er vældig god til marmelade. Man kan lave noget rigtig dejlig marmelade af havtorn. Der er flere sådan klatter af havtorn på skrænterne ned til. Og nu er det selvfølgelig midt i februar, så de er ikke gode nu. Men her ser vi en overflod af overgemt havtorn på de her planter, som dels er på vej ud i havet her, men som også gror i tætte formationer op af skrænterne, som man forhåbentlig kan se det her. Og der er bonuspoint, hvis man får sin kæreste eller sin kone med ud på fisk- eller dykketur, så kan man bede hende om at være jæger og samler i en periode, mens man dykker og fisker, så kan hun få noget havtorn med hjem til marmelade, hvis man ikke selv
har lyst til at begive sig ud i det trip. Det er jo simpelthen lige til at plukke her i plukkehøjde. Og der har sikkert været fugle i gang allerede, men der er stadigvæk mange her. Det her det er nok en af Djurslands meget øde kyster, fordi den egentlig er så svær at komme ned til. For det første så skal man finde ud til en obskur Skødshoved halvø med Isgårdvej. Og så ud over det, så skal man så finde et af de 3 steder, der er at komme ned, enten ved Hundshoved eller Skødshoved, og så gå langs med stranden. Jeg siger også 3, fordi der er et sommerhusområde midt mellem Hundshoved og Skødshoved, hvor der er en vej ned til dem. Der står så privat vej, men der er en parkeringsplads ved den vej i nærheden af Isgård, som i sig selv er flot. Et gods, der ligger ned til vandet. Historisk gods. En bisp, der havde stedet i middelalderen, var med til at bygge Aarhus Domkirke. Men ved den P-plads, eller det sted, man kan sætte bilen, kan man gøre det, at man tager en cykel med på traileren, og så kan man cykle ned til det sommerhusområde fuldt lovligt. Og derfra går der så en sti ud til de her meget, meget markante kystskrænter, hvor der er en trappe ned. Og den vej kan man så også komme ned, og det hele taget en flot tur gennem et meget kuperet landskab, og cykelturen er ikke mere end 1 kilometer eller sådan noget. Jeg kan lige prøve at tage en panorering. Den her retning, det er øst mod Jylland, og Aarhus ude i det fjerne. Aarhus, eller Jyllands kyst, forsvinder den vej på. Og så kommer det åbne hav ud til det sydlige Kattegat her. Og jeg ved ikke, man kan se det, men dernede, hvor solen er, der er Samsø. Og over på den anden side har vi spidsen af halvøen Helgenæs. Og den her vej mod øst, det er så ind i Bejtrup Vig, som er sådan en stor åben bugt, der også er interessant fiskemæssigt. I sommer stykkede jeg over på Helgenæs-siden og så en ordentlig, eller i hvert fald en meget pæn pikvare. Og jeg kan måske linke til den video, jeg lavede nede fra Hundshoved, der hvor den her tur slutter, hvor jeg også har en video, der viser, hvordan det er under vandet. Og det er meget interessant bund ud fra en fisk- og en dykkemæssig betragtning. Men det fortæller videoen om. Jeg kan jo lægge et link til den her på skærmen. Men altså, jeg vil æde min hat på, at det her det er et godt havsted. Ja, det kan næsten ikke være andet. Sådan som det ser ud til åbent hav og sten og tangbund med lidt sandpartier indimellem. Det skal være godt. Og så er der også den faktor, jeg tror, at det er meget, meget få mennesker, der finder herud, og det gør vel også, at der er flere fisk til dem, der gør det. Her er der endnu et kildevæld, der søger ud mod havet. Et fisketip, det er, når vandet er tilpas koldt, eller meget koldt om foråret, så kniber det for havørrederne at tolerere de høje saltkoncentrationer. Og derfor kan de samles ved steder med ferskvand. Så hvis der ellers er ro i vandet, sådan at der akkumulerer sig ferskvand sådan et sted som her, så er det værd lige at give det lidt ekstra opmærksomhed som lystfisker. Nogle steder op ved Sangstrup Klint på østkysten af Djursland nord for Grenaa er der undersøiske kildevæld, der kommer op til overfladen. Og her kan man når der er havblik, når der er fuldstændig stille, kan man se på vandet, det er ligesom uroligt, at der er noget, der bobler op. Og de steder er det absolut også ved at gå efter havet, når det er koldt. Så
holde øje med ferskvandet i forhold til havet, når vandtemperaturen er meget lav. Er der et stykke med lidt markante aflejringer. Sådan en iblandet sten. Det er sjovt hernede, der kan man faktisk se en lagdeling. Jeg ved ikke om det er vinter-sommerlag eller hvad søren det kan være på en gammel søbund. Her bliver det endnu mere tydeligt. Det er sådan noget, geologer kan få noget ud af. Alt hvad der hedder vandret, det er tit aflyst nogle steder her. Fordi at jordmasserne er blevet ført rundt på alle mulige mærkelige måder. Der er en lille hule ind her. Sådan en dag som i dag, hvor det skifter mellem frost og tø, der tror jeg absolut ikke, man skal eksperimentere med at gå for tæt på skrænterne, fordi det virker som om det er på de her tidspunkter, hvor tingene falder ned. Her er der et asketræ, der røg ned for ikke så længe siden. Men en masse mix jordlag her. Stien ned til vandet, som jeg er kommet til nu, den slutter cirka der, hvor de stejle skrænter hører op. Man kan se den anden type kyst her, hvor relativt flade marker går direkte ned til. Men som sagt, en officiel sti her. Aarhus Amtskommune står der. Hund i snor, ganske lovlig. Og den her sti går så over i en vej ned til et par ejendomme. Og jeg kan lige lave den sidste optagelse der, hvor den her vej ned til ejendommene drejer af ned fra Isgårdvej. Men der er også et skilt derom, det er ikke særlig let at finde, men hvis man ikke lige orienterer sig på forhånd. Men næste optagelse ved Isgårdvej, afdrejningen ned til stien her. Når man kommer kørende fra nord ud på Skødshoved, så er det den her vej, man kommer af. Og så på et tidspunkt, knap en kilometer inden Isgård, så er der den her vej her ned, og det er den, man tager. Der er sådan et skilt, hvor der står Isgård. Der vil jeg så afsløre en lille fejl, jeg har lavet. Jeg har sagt, at jeg startede i Hundshoved, og det er faktisk ikke rigtigt. Jeg står her og gået ned her, kørt noget af vejen, og så er jeg gået den her tur op til sommerhusområdet her. Og Hundshoved ligger faktisk her, og ikke herover, som jeg troede. Men sådan er det. Jeg kan jo sige, at turen fra Isgård over til Bjødstrup og Landbrorup er sindssygt flot. Det er en af Djurslands flotteste udsigter tit og ofte, så det er absolut værd at tage med, når man er herude. Slut for denne video.